I Flexaplay-serien har jeg valgt at male benene, så de får de her farvede fødder. For mig var det vigtigt at tegne en serie møbel, som var med til at give en tryg stemning på børneværelset, men også som ligger op til leg. Mange af møblerne de kan også bruges til voksne. For eksempel kan man bruge en taburet, jeg har tegnet, eller en bænk i en entré til sko og halsteklæder og huer. Så serien er måske ikke kun lavet til børn, men også til voksne. Jeg kunne forestille mig, at man kunne bruge bordet og taburetten ude i køkkenet, hvor børnene kunne sidde og tegne eller lege, samtidig med at forældrene lige hæver mad.